I dag skal vi ind på, hvordan du forbereder en tale, og jeg vil komme med nogle andre forslag, end dem du kender med bare at sætte sig foran computeren eller et helt tomt A4-ark. Nu går jeg ind og klæder om, og så skal vi lige ud og løbe en tur. Ja, du må undskylde, jeg bruster lidt. Jeg er ikke i særlig god form, men det gør sådan set heller ikke noget, fordi jeg er sådan set bare for ude for at øve mig på mit manuskript, og jeg vil fortælle dig, hvordan jeg gør. Måske kan du selv få brug for det næste gang, du skal skrive et manuskript. Se, det gode ved at være ude og løbe, mens man tænker sig om, det er, at tankerne de bevæger sig meget bedre, end når du sidder foran computeren eller et blankt A4-ark. Det er helt håbløst. Du kan ikke få nogen idéer, mens du sidder der. Du skal foretage dig noget, mens du har i baghovedene liggende. Hvad er det egentlig, du gerne vil have, din tale skal handle om? Det vender jeg tilbage til. Jeg har løbet ned til stranden ved vores sommerhus i Tisvildeleje, og du må da indrømme, at en udsigt som den her gør det da noget nemmere at tænke storslåede tanker, end hvis man sidder og glor lige ind i en computer eller ned på et dødssygt A4-ark. Nu tager jeg lige de her trapper ned, og så er spørgsmålet, om jeg overhovedet kan tænke, når jeg kommer op igen. Du har jo altid været en fantastisk medarbejder. Se, fordelen med, at man er ude i naturen, når man skal øve sig på sin tale, det er, at man kan få lov til at gå og øve sig i fred. Men det der mener jeg, at når du skal øve dig på din tale, så skal du øve dig helt bogstaveligt. Du skal øve dig højt, og du skal øve dig tydeligt. Når du har skrevet din tale ned, så skal du printe den ud, og så skal du tage den med dig hen et sted, hvor du kan tale frit, og hvor du kan tale højt. For når du kan tale højt og frit, så kan du tydeligt høre, hvor det er, dine sætninger spænder ben for dig. Se, det var jo ikke for sjov, at de store malere i gamle dage tog til Skagen for at male. De sagde, det var fordi lyset var bedre, men det var nok også fordi, at der tænkte man store tanker, og det kunne så ende med at blive til kunst. Din tale behøver ikke at blive kunst, men prøv at gøre øvelsen efter. Bevæg dig væk fra dit vante skriveforum et andet sted hen, og prøv at starte processen der. Ja, man må vel til det. Jeg har stadig ikke haft luft nok til at tælle alle trinene. Til gengæld så holder jeg mig altid en pause midt på trappen, så kan man jo lige bruge den i det mindste til at tænke lidt. Se, jeg startede med at vise dig min diktafon, da jeg gik nede på stranden. En diktafon er jo slet ikke nødvendig, fordi i moderne mobiltelefoner, der har du garanteret din egen lydoptager. Men det, der er vigtigt, det er, at du bruger den. Du skal simpelthen, når du har printet din tale ud, så skal du tale den ind på din diktafon. Og så skal du gå og lytte til den og gøre dig små notater. Og så vil du sikkert tænke, tager det ikke en frygtelig tid? Jo, det kan du vande på, det gør. Men store taler, det bliver altså ikke skrevet i en håndevending. Se, mens jeg står og strækker ud, fordi du skal huske at strække ud, det ved du godt, ikke? Så vil jeg fortælle jer en lille anekdote fra sidst jeg selv skulle holde en vigtig tale. Jeg vidste på forhånd, at talen kun måtte vare 2 minutter, og når man ved sådan nogle ting, så skal man sørge for, at ens tale kun varer 2 minutter. Det tog mig 8 timer at skrive den tale, og det minder mig om noget, som jeg tror Kierkegaard, eller måske var det ikke Kierkegaard, en eller anden klog mand, og for 1 million år siden, der skrev et brev til sin ven, hvor i der stod: Kære ven, jeg skriver langt i dag, det må du undskylde, men jeg har ikke særlig meget tid. Pointen er, jo kortere tale du skal holde, jo længere tid tager det at forberede den. Rigtig god fornøjelse.